Okay, vi har 60 sekunder. Det er Jorden. Jorden er en planet i universet. Der er liv på Jorden, inklusive os mennesker, og der er mange af os. For et typisk menneske tiltrækkes f.eks. det mandlige køn af det kvindelige, det samme omvendt. De vil finde sammen som et par, og der har vi opskriften på et nyt menneske. Okay, det er en skraldespand. I skraldespanden smider vi ting, vi ikke ønsker mere. Det er en butik. I en butik køber vi ting, som på et tidspunkt ender i skraldespanden, hvilket man sådan set også kan sige om livet. Vi fødes, rene og nye, og efter nogle år bliver vi gamle og ender i skraldespanden. De fleste af os lever i byen, hvilket vel er en måde at organisere os på. En by er en kaotisk blanding af tog, neonlys, busser, gader og skilte. Der er mere til denne planet, som kaffe, der aldrig er stærkt nok, røde lys, der aldrig skifter til grønt, og kilometerlange køer af mennesker, som aldrig vil tage en ende. Når vi ikke venter i disse køer, bruger vi tiden på at sove, spise, elske, handle ind og arbejde. Og arbejde er til syvende og sidst det, som betaler for vores liv. Alle ved vist, hvordan denne planet fungerer, og de fleste af os tænker ikke rigtig over det, fordi tiden er begrænset. Det er næsten som om. Hallo?